Hej alle sammen, og velkommen. Ej, hold dog op, altså. Hej alle sammen, og velkommen til denne dags optagelse. I dag er vi ude i ødemarken. I kan se foran mig, som jeg kigger på lige nu. Det er sport. Og DG og Promic og Brian, de er pissefulde, altså. Det er helt vildt. Hvad? Skål! De fliser konstant. Der er DG. Danish Gamer 26056, som de også kalder ham i byen. Wow. Det her, det er DG's, og der er en endmand der. Jeg vil ikke kigge på ham, fordi så angriber han mig. Og der er langt ned. Jeg har lige prøvet at falde ned, fordi jeg vil demonstrere, at jeg godt kunne nå til DG's sted, fra mit sted, på under 5 minutter, og det virkede. Og jeg har ikke webcam på, fordi at min webcam, den driller, og ja, den bare så virkelig meget. Og jeg undrer sikkert mig, hvad laver jeg ude i ødemarken? Wow, der søs jeg lige i himlen. Hvad laver jeg ude i ødemarken? Og det er bare for at sige, at... Prøv at høre, det er bare fordi man er glad, så tror de bare, man er... Og det var det der. Wow, der så jeg lige i himlen. I ved, hvad jeg mener, dem der ser med. Men her skal vi, på et tidspunkt, ikke også, så skal vi lave en jernbane, eller en metrovenner, kalde det herud til... til DG's nye fjernlærer. Ej, det har jeg også prøvet. Du kan godt være herude på 5 minutter. Du skylder mig forresten nogle vinger. Gå ind på Brians kanal og sige, husk nu, du skylder mig nogle vinger. Fordi lige nu kan jeg ikke flyve, og jeg ved ikke, om man har sat flyveforbud for mig, eller hvad der sker, men jeg har ikke fået vinger lige nu. Grounded. Så jeg går rigtig langsomt omkring. Så hvis det er en kedelig optagelse, så er det Brians skyld, faktisk. Så. Fordi at I kan bare se mig rende rundt, stille og roligt gå. Så kan jeg nogle gange tage Biggie Smalls. Og det er Gex hest, eller hvad det nu kan kaldes. Muldyr. Men ja, vi er herude, fordi at vi graver ud. Faktisk, fartigt talt. Er det ikke det, du plejer at sige, DG? Fartigt talt, så er vi i gang med. Hov, der er himlen igen. Farters tale. hold op. Farters tale, så er... Det er bare fordi, min nye Logitech-mus, den er virkelig reagerende. Hvad? Puh! Jeg kan godt prøve ned her, uden at dø. Jeg stopper lige nede ved Enderman. Ej, det var faktisk ikke til dig. Det er bare mine ekstra vinger. Ej, det er til mig. Er det med mending på, så? Men det er mine ekstra vinger. Dem skal du ikke have. Jeg har heller ikke plads til dem. Du har ikke fortjent mig, ja. Jeg har da ikke plads til dem. Så lige meget. Jeg har ikke plads til dem. Du må lige vente. Ja, okay. Så venter jeg lige med at give dig dem, som jeg ikke vil give. Det er den. Hvad, vi skal lige op af det her dødsgang her, fordi vi har ikke vinger på lige nu. Og ikke se min inventar. Ej! For katten også. Vi ses om lidt, altså, helt ærligt. Nu kan vi... Ej, det var himmelig! altså, klokken er 3 om natten. Og vi hygger. Men ja, I kunne se, for nu er min inventar stoppet. I kunne se, at jeg var i gang med at have masser af ting, fordi jeg skal faktisk have... Jeg skal have lavet noget specielt. Jeg skal lave den hestebane. Yes. Nå, der er en zombie eller skelet, der lige vil dræbe mig. Nå, jeg skal lave en hestebane, og det er simpelthen fordi, at det er herude. Det er fordi, at Gex, han har simpelthen revet ned alt det, jeg har lavet. Hvis der er nogen, der har set min stream. Og dem, der ikke har set min stream, så havde jeg lavet et hesteområde. Og det havde Gex mig revet ned, for han mente, det var hans ejendom, og det var det sikkert også. Det var faktisk dumt af mig, ikke? Jeg spørger om lov, men han kunne godt have gjort det på en pænere måde, men det har vi snakket ud om. Og så... Hvorfor du må få dem her? Der er ikke mending på, men der er Unbreaking 3 på. Du lovede mending. Nej, det var til, hvis du opførte dårligt, og det har du ikke gjort. Jeg har opført mig aldeles kønt. Nej, det har du altså ikke. Jeg har været aldeles kønt. Forresten, jeg derude, hvis I har nogle følelser, jeres følelser kan aldrig være forkerte. Det er spørgsmålet om det er rigtigt placeret, men de kan aldrig være forkerte, for I føler det, indtil at I får ny viden.
Og så når jeg har fået den nye viden, så kan jeg opsummere, okay, min følelse var måske lidt irrationel, men jeg havde stadig følelsen. Det er sandt. Derfor så har jeg ikke gjort noget forkert. Og når man så handler ud fra en irrationel følelse, i stedet for bare at lukke røven, så har man gjort noget forkert. Men, nå, det var ikke der, det var. Men, men uanset hvad, så er det en følelse, og man kan ikke rigtig blive taget til, man kan ikke gå for, når følelsen spiller ind. Hvorhen er min ting? Det ved jeg ikke. Det er jo der, hvor du døde. Der er det. Men det var et sidespor. I kunne se her, at min inventar var rimelig meget fuld, og jeg har faktisk ikke plads til det. Brian, hvorfor giver du mig vinger, jeg ikke har plads til? Ja. Yeah. Men tak. Jeg kan da godt komme og tage dem tilbage, altså, nej, hvis du ikke vil have dem. Det, nej, jeg prøver at finde på en mulighed. Jeg er klar. Jeg synes, jeg prøver at være sød og rar og give dig vinger, selvom du egentlig ikke har fortjent dem. Så. Du er rigtig sød, Brian, og jeg er rigtig, rigtig glad for det. Vil I så have en leather ward, så jeg ikke de bliver røget væk? Nej, jeg tager den her igen, det er okay. Vi går lige op her. I dag så skulle vi faktisk bygge lidt på vores hestested, og det vi rykket herud til DG's farm, fordi ja, det var så en stor misforståelse, man kan se ind på Gex's kanal. Vi har fået en overensstemmelse omkring det, og jeg bygger bare et andet sted. Det er lige meget, nu gange må man give sig, og så er det bare sådan det er. Og så er man overhovedet ikke bitter og skal snakke om det i en evighed til efter. Nej. Men vi skal have fundet ud af. Men hvad er det for en hestested, du vil bygge mig? Jamen, hvorfor vokste det der? Det var mærkeligt. Jamen, det var faktisk fordi, jeg har faktisk ikke så meget plads. Det er faktisk irriterende, hvem har slæbt Biggie ud, fordi at jeg havde før, så jeg kunne have Biggie sendt fast. Er det Craner, eller hvad er der? Okay. Er der nogen, der har et tog? Nope. Bare lad den rende. Jamen, det er fordi Biggie har nogle af tingene til mig. Noget redstone og noget stonebrick stairs og sådan noget til mig. Så sæt den et eller andet sted. Nej, der er der en monster. Det kan jeg simpelthen ikke overskue. Tak. Er der en monster? Ja, sæt lige hæsten. De har været udsolgt. Ja, de er udsolgt. De er nogle irriterende. Prøv at se, så tager jeg vi lige. Jeg slet ikke med i din video, DG. Hvad for noget? Eller hvad, vi bruger den anden på den her. Ja. Hvad for noget? Hvad nu? Nej, det er fordi vi er på DG Stream i dag, der brugte vi os over, at Monster de ikke havde fået fyldt op i hans lokale dagligvarerbutik. Nå, det kan du bare lige klippe ind. Så tweetede vi lige til dem og brugte os. Og så sad med en burn. Ja, det må du lige køre ind, bare lige sådan et sidespor. Ja, men det tager vi. Det tager vi, som det kommer. Det kan være slettet senere eller sådan noget. Men ja, nu har vi fået Biggie Smalls. Hvorfor hedder han Biggie Smalls? Det er en rapper. Det er nemlig rigtigt, Biggie. Okay. Biggie Smalls er fanget der, så han ikke slipper løs. Biggie Smalls! Og vi skal have lavet. Jeg ved ikke, hvordan vi gør det her, faktisk. Jeg har ingen idé om, hvad vi gør. Så hvis vi bare lader som om, at det er her, at metroen kommer ind, så bliver der en stor metrobygning her. Gad vide, hvor langt DG vil lave sådan en bygning. Hvor langt vil du lave sådan en bygning normalt? Hvorfor skal jeg lave metroen? Fordi det, du er der mest at finde som alle os andre. Jeg har jo det her kæmpe hul, jeg er i gang med. Jeg kan da ikke bare skal lave en metro bare. Nej, du skal ikke lave nu. Vi skal bare lige lave optegning til metroen. Det bestemmer du. Okay. Vi siger herfra, og du ved ikke herhen, hvor metroen. Så det her, det er et rimeligt. Okay, vildt skævt metromål, men. Jamen, det er kunst, det er moderne kunst, Maja. Det er sådan der. Du er glad, Maja. Ja, du er bare glad. Sætter du bare lidt vandet. Det er jo kun en bloks forskel. Så der, og dertil, og derhen, der går metroen. Nu skal jeg lige måle det sidste op her. Nå, Maja, der er lige en. Hvad? Hvad vil du? Jeg har bare reddet din røv, men det er da godt. Jamen, tusind tak. Så lader mig da bare heroppe igen, så. DG, det er jeg rigtig glad for, du gad at gøre. Det er jeg faktisk rigtig, rigtig beæret med. Du er pissefuld, Maja. Nej, hold op. Det er jeg rigtig, rigtig beæret over. Nu er der ikke til Maja. Bare fordi, at man siger nogle ting forkert, det betyder ikke, at man er fuld. Man siger, man er bare uheldig. Okay. Det er pisseuheldig, Maja. Prøv at se, der siger vi, at vi gider ikke den der. Endte så slet ikke den der zombie, der bare jagter hende rundt. Jamen, det fanger mig ikke, så det er fuldstændig ligegyldigt, altså. Zombie tog bare rundt. Sådan der.
hele, så det... Prøv at se, nu døde den af sig selv. Ja. Af bæren måske. Hele sig selv. Her, det er stort nok til en metro, vil jeg sige. Hvad siger du, Brian? Hvad synes du? Det kommer an på, hvad metroen skal indeholde, jo. Det er fint. En endestation. Det ved jeg sgu ikke. Det kan den da godt. Det er nok fint nok. Prøv at se, hvor flot himlen er. Ej, hvor alle stjernerne. Det er rigtig smukt. Nærmest lidt romantisk. En skam, kan jeg ikke sikkert. Lidt... Nu er det nat. Og det er kvart måne. Det er ikke engang halv måne. Det er kvart måne. Det er faktisk meget fedt, det er det med. Det er fordi, den er aftagende. Nå, hvad hedder det? Vi skal have lavet noget her, fordi nu har vi tegnet metroen op. Så det, jeg gerne vil have af jer dejlige følgere, er, at I kommer med rigtig gode råd til, hvad synes I, vi skal bruge? Vi har noget... det skal lige ind og se. Vi har noget polished granite og noget polished right. Jeg tror det... Okay, nu fik I så ikke så meget at sige. Jeg tror, vi tager noget polished right. Og så tager begge ting, så laver vi noget væggeløg. Vi skal lave sådan noget... Vi skal lave det pisse hyggeligt her. Det skal bare være Majas rideskole, det der. Brian er med på det. Nej, det forvirrer mig. Det er forstyrrende, det her. Det er forstyrrende. Det er sgu da dig selv, der har sat det, mig. For helvede. Holy shit. Nej, men jeg synes bare, at... Det er bare, fordi du er glad. Det er okay. Hold okay. jeg synes det er svært. Det er faktisk, at jeg laver en rideplads. Jeg tror, det kunne være sjovt en dag, Maja, hvis du lavede sådan en drunk stream. Ja. Jeg vil sidde med. Det er 100. Ja, det vil jeg ældre med mig også, mand. jeg skulle nok dele den og hoste og alt muligt. Fucking. Det er så typisk drenge, så altså. Bare fordi man er glad, så skal man være fuld. Ellers så skal du være sur. Hvis du er rigtig glad, så er du sur. Hvad er du sur over? Det får man vide, når man er pige. Hvis en pige ikke opfører sig så normalt, som hun normalt gør, så er hun sur eller fuld. Det er vist en lokal gæksting, det der. Okay. Ja, du er sur, når du er glad. Det her kender jeg ikke til personligt. Okay, vi ved, hvor den her skal være. Så... Ej, det er så irriterende, det her, altså. Ja. Ja, det er simpelthen så irriterende. Nu skal jeg så sige, alle dem, jeg følger... Dem, der følger mig, I ved godt, at det her Minecraft, det er relativt nyt for mig. Det er så ikke så nyt mere, men jeg er stadig i gang med at finde ud af, hvordan der var ledes, og hvordan man gør ting. Og jeg ved godt, rigtig mange kommentarer, det vil være. Hvorfor ser vi bare på noget sand hele tiden, når jeg snakker om DG og Brian og Promic? Og det er simpelthen fordi, at jeg kan ikke finde ud af, hvad jeg skal lige lave her. Altså, hvad præcis? Hvordan skal jeg gribe det an? Der er så mange muligheder. Jeg har ikke engang en skovl. Det er bare totalt forberedt, det her. Jeg havde tænkt... Jeg skal have gravet et lag ned, sådan, du ved ikke, på langs, tænker jeg, sådan her henad, fordi jeg skal have... Altså sådan her? Jeg skal have lagt jord. Ja. Og så bare, du ved ikke, et lag mere her, du ved ikke, sådan et lag længere ned. Åh. Og for hele det her område? Nej, ikke hele området. Bare sådan herfra, tænker jeg, og så frem. Det er fordi, at Brian han har en meget sejere... derfra og frem så. Han har en meget sejere værktøj end mig. Jeg har bare ingenting, faktisk. Hvor langt vil du have det hen? Og det er, mine damer og herrer, forskellen på piger og drenge. Og stop derfra. Fuck, jeg er dårst. Det er sådan, faktisk... Tag ikke lige hesten, men herhen til. Jeg laver lige en mærkning her. Og så tænker jeg, det er ned i jorden, det er der, det skal hen, jo. Ja, og så bare fremløder, når jeg kører det andet sted. Tag der ikke hesten, fordi det er ikke en hest. Muldyret. Men ja, det er fordi Brian, han har sådan også en skovl, og selvom og jeg havde sådan tænkt, okay, i dag gør mig rigtig klar. Jeg er på tingene klar, jeg har alt på mig, og jeg tager den der skide shulkerboks med, som Brian har givet mig. Og pissegodt. Så ja, pissegodt. Og så har jeg ikke en skovl. Det er super, super fedt, det er, men altså. Rigtig gør mig klar, og så er jeg bare ikke en skid klar. Det er super. Det er typisk mig. Du kan ikke altid ramme. Hvad laver du i mine kasser? Jeg giver dig sand. Du kan se min film, hvis du ikke tror mig. Okay, nu skal vi lave en skovl. Og når man laver en skovl, skal man bruge noget træ. Og træ, det har jeg ikke.
katten også, altså. Det er, det er sgu ikke nemt, Maja. Det er det sgu ikke. Nej, det er sgu ikke for helvede, mand. Nej, men nu prøver jeg det besatte. Folk vil have, at vi bygger, og nu bygger jeg. Og nu gør jeg det bare så simpelt, som det overhovedet kan blive. Jeg kan også sige, det er jo et godt tidspunkt at begynde at bygge på nu. Hvorfor? Jamen, jeg mener, du har næsten lige startet optagelsen, ikke? Nej, det er 15 minutter siden. Men det snakker vi ikke om, folkens. Nej. Jeg vil ikke høre i kommentarfeltet, og du ved ikke, nej, jeg vil ikke sige det, fordi så skriver folk det i kommentarfeltet. Jeg vil kun høre glade mennesker i kommentarfeltet. Ja, vi prøver sådan at skabe en positiv energi på gravet hul nu. Og der har været for meget drama og for meget negativitet. Og det kan folk ikke lide. Folk kan simpelthen ikke lide det. De kan ikke have det. De kan simpelthen ikke have realiteten af verden. Nu skal vi være søde og glade og have det godt med hinanden. Yes. Og snakke super pædagogisk til hinanden. Ja, faktisk, det synes jeg faktisk er rigtig godt sagt, ikke? Det synes jeg faktisk du også. Du rammer bare det hele fuldstændig fantastisk, ikke? Altså ja. Prøv, det her, det vi hygger os med det. Hun også går. Det synes jeg var rigtig sjovt sagt, ikke? For der er helt refereret til din penis, ikke? Ja, det gør jeg nemlig. Og nu skal I høre her, børn. Det er sådan, at drenge og mænd, de er lidt andre. Nej, nu stopper du DG. Nu stopper du DG. Prøv her. Det er sådan, at hvad hedder den? Vi hygger os hernede. Og vi hygger os rigtig meget med filmningen. Og det blev vi ved med. Og der er måske nogle af jer, der synes, at det er noget pjat, og de ikke synes, at de synes, at vi snakker for meget. For meget drama, for meget. Så er der for meget glæde, så er der for meget drama, så er der for lidt det andet, og så for meget det tredje. Så vi hygger bare, og dem, der ikke kan lide det, ja, så lad være med hate. Find en hobby. Det er klart. Ja, ved du hvad? Vi hygger os rigtig meget, og I skal også lave noget, der hygger jer. Så dem, der er negative og ikke kan lide det, der er så mange andre ting, I kan lave. Ja, vi skal nok finde på et eller andet hyggeligt. Ja, er det ikke det, vi siger? Jo, det synes jeg. Jeg synes, at det her, altså, jeg synes, at YouTube begynder at blive for meget et negativt sted, så derfor vil jeg have, at vi skal sætte noget mere positivt frem. Og jeg ved godt, at der er rigtig mange, der lige nu vil sige, Maja, du sidder bare og graver, det gider jeg ikke. Men så faktisk graver jeg ikke, jeg skovler. Og der er jo, som vi alle ved, massiv forskel. Ja. At skovle og at grave. Ja. Spade er en spade og en skovl, det er en skovl. Det er noget, man graver med. Ja, så det her i dag, vi tager pis, og vi hygger os. Og, det gør vi det med. Ja, og det er det, der er vigtigst ved GH. Det er, at man kan hygge os, slappe af og have det godt. Og jeg er super glad for alle jer, der følger. Og jeg er super glad for alle de dejlige, positive kommentarer, der kommer tilbage. Og alle de Snapchat og alt det, der kommer. Det varmer mit hjerte. Nu har jeg også fundet ud af, at Brian har Snapchat. Eller Instagram hedder det. Og ja, Snapchat. Det har jeg også. Yeah, og DG har også Instagram, så gå ind og følg den. Brian, han hedder Brianowich. Og DG hedder Danish Gamer 605-85-95-1000. Vi kan også bruge den korte version, der hedder Danish Gamer 605. Og Promic, ham må vi heller ikke glemme. Han har der også selvfølgeligvis. Hvad har du, Promic? Promic 2. Det er Promic 2. Og det er på Instagram og... Snapchat. Alle steder. Det er alle steder. Ved du hvad? Jeg tror faktisk, vi alle sammen hedder det samme alle steder. Undtagen Brian, han hedder altid... Ej, jeg hedder lige noget andet på Twitter. Ja, jeg har alle mulige forskellige navne ud over det hele. Du hedder noget med Brian Rich eller andet. Bare søg på Brian, og så finder I alt muligt. Det er højst sandsynligt inden dem, der kommer frem. Og de billeder, de skal bare glemme. Ja. Hvis I googler, det skal I bare glemme. Okay. Jeg skal ud og google bagefter, kan jeg fornemme her. Det er Photoshop. Ja. Den er ikke så stor i virkeligheden. Ej, Brian! Du prøver at have en sådan okay super kanal her, og så... Hvad snakker du om? Jamen, jeg mener min hage. Ja, men jeg ved godt, men din hage, den er bare ikke så stor. Nej, det er det, jeg siger, den er ikke så stor i virkeligheden. Nej. Og hvis I gerne vil se Brian... Nej, det vil jeg ikke. Hvis I gerne vil se Brians hage. Hvis I gerne vil se hvad, siger du mig? Hvis I gerne vil se Brian, DG og Promix, så skal I komme til DG Festival. Vi glæder os sindssygt meget. Tre af drengene kommer også, hvis der er nogen, der er mere af den smag. Og ved du hvad? Det er bare rent hygge, det her.
Og jeg håber, I har en fantastisk god dag, fordi ved du hvad? Jeg har en rigtig god dag, og I fortjener også en rigtig god dag. Og vær ligeglad med, hvad andre siger. Bare pas på jer selv, og kig jer selv i øjnene. Bare ikke se jer selv i øjnene, så er alting godt. Ja. Ja, det er vigtigt. Det kan det Brian nogle gange vanskeligheder med. Men det er okay, Brian. Vi elsker dig alligevel. Jeg finder ud af, at jeg ikke skulle ryste mig selv i øjnene med folk. På vejret sammen. Ha' en rigtig god dag. Hej hej. Hej hej.